Ja, det der. Jeg har det som om, der er nogen, der kigger på os. Nå, hej YouTuber, velkommen til Hypixel. Yay, vi har klædet os til det. Ja, nu skal vi i gang med at bygge igen. Jeps. Are you ready? Are you ready? Nå jo, det er herinde. Du tager bare en. Ja, jeg tager bare en. Det er nemlig dig, der skal tage en, og så kommer jeg med. Det skal bare være os to. Der. Ja. Nej. Vi er så gode til at bygge. Ja, det er vi. Det er derfor, der bare kommer så mange af dem. Vi skal se, I skal bare se vores skills. Hvor nu kommer den? En økse. Økse. Jeg gætter på, at vi skal bruge nogle... Vi skal bare lave en økse. Nej. Nu skal jeg det der igen. Det er sådan. Jeg gætter på, at den skal ligge sådan noget. Skal ligge noget, som på Perfekt. Og jeg tager det her. Jeg tænker, den skal... Og den skal ligge noget, synes jeg. Hey, der står sådan... Skal vi bare lave en økse med lige? Nej, der er ikke nogen der. Jeg vil bare lige se, hvordan de laver det. Nå, vi laver en mand, der holder den. En mand, der holder den? Ja, jeg laver altså en, der ligger noget. Ej, det er nok også. Jeg har det ikke så godt med det. Nå, hvad laver det? Jeg ved i hvert fald, det er iron, der er på en økse sådan her. Wapti, se den økse. Det er da sådan, man laver det i Minecraft. Skal man ikke lave det som i Minecraft? Har du lige set det? Det er ligesom i Minecraft, mand. Ej, det er lidt grimt. Så, ej. Jeg laver bare en mand. Der står med en økse. Det kan være meget nemmere. Skal vi lige hernede? Nej. Det er da også god. Nej? Ja. Du er pissegod, mand. Nej. Hvad er der galt, mand? Jeg ved, hvordan man laver bluser. Han har ikke nogen arm. Tak, du gav mig lige et råd der. Jeg glemmer altid armen. Så det var da heldigt, da han sagde det. Det skal være sådan her. Bare rolig, jeg laver nok også sådan en arm. Bare rolig. Der er ikke noget galt. Det bliver en flot økse, når det er. Det ligner mere en hammer, men... Gør den det? I skriver i kommentarer, hvem der er bedst til at bygge. Ja, det er jeg jo nok. Ja, det ved alle jo. De skriver helt sikkert mig. For bare blå øjne. Det ligner mere en hammer. Munden tænker jeg, den skal være sådan.
gør lige sådan her. Det bliver mere en hammer. Min, det ligner en klov. En klov. Det er en Ja. Den er ikke så flot, den her. Jeg skal aldrig sige, at jeg er bedre til at bygge end ham, fordi... og det ser det i hvert fald ikke ud som om lige nu, men... jeg er jo bedre til at bygge end ham. 3, 1, 2, 3, 4, det er 4. Jeg at lave en pickaxe ved siden af. Det er det. Sådan der. Jeg gør mit bedste for at lave pickaxen. Ja, ham her er bare gult hår. Jeg gider ikke gerne. Jeg gider gerne være færdig med ham her, så... Det er bare en klovn. Ellers så bruger vi bare... Nej, det ligner en pige, altså. Det skal ikke være gult. Nej, jeg er sigtet. Nu ved jeg det. Det skal være sådan brunagtigt, ikke? Det er fint. Så ved man, det er en dreng. Nå, nu ved jeg, hvorfor det ligner en dreng hver eneste gang. Ej, altså. Se, sådan der. Så ser det sejt ud. Kan de holde sådan det 80? Hvad fanden er det, men... Jeg er ikke tilfreds til den med Med den. Eller hvad? den er meget grim. Jeg kan ikke lide den. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er heller ikke tilfreds med min. Min- Økse og... Okay, det ligner noget helt andet. Det der, det ligner i hvert fald ikke en pickaxe. Det ligner sådan en forhammer. Og det ligner bare en normal hammer. Ej! Jeg skulle have lavet en hammer. Men det skulle... Ej, jeg skulle have... Nå. Okay, det er bare bedre. Den er godt lavet. Og den er Hvorfor har vi OK. ikke tænkt på det? OK, det er OK. Epic. Siger du epic? Det der, det er lidt pup. Det er nemt at lave den der økse der. Og den er sej. OK. Ja, den er okay. Der mangler bare en mand. OK. Jeg synes, den er OK. Der er 3, der er væltet. Ja, de synes nok, den der økse, jeg har lavet, den er flot. Ja, det er ikke det bedste. Jeg nåede ikke at lave min økse færdig, seriøst, mand. Super pup. Wow. Jeg kunne næsten ikke engang se, hvad det var. Ad, Pup. pup. Super pup. Det ligner noget helt forkert. Super pup. Og den er Okay. god. Den er god. Jeg synes, den er OK. Jeg synes, den er god. Og man kan også købe en. Skal min. Den er lidt... Den er bare pup. Den er en pup. Jeg kan ikke se, hvad det er. Den er Den er Cool. bare... OK. OK for helvede. Den der... Den er... Ej, pup. Pup. Man kan se dernede, der er ikke engang træ dernede, så... Super pup. Wow. Hvad er det egentlig? Det er for en menneske. Og den er... Okay. Den er også svær at lave, den der. Jeg håber, vi får en god plads til det her med. 12. Hvordan?
Jeg er det som om, der bare alle de hader os, mand. Ja, de hader os, mand. Lad os finde en... Jeg synes, alle de hader os i det her. Og I kan ikke være lidt søde mod os, mand. Vi gør det bedste, vi kan. Ja, I er så onde. Vi har kun prøvet det her, ikke så mange gange, mand. Vi prøver teammate. Ja, ja, jeg synes bare, ja. Ja. Er du klar? Wow, man skal lige vente. Fjernsyn. Skal vi bare finde en anden? Nej, vi skal prøve. Okay. Vi skal ikke bare give op så let, altså. Vi gør det kun for jer. Undskyld. Vi gør det kun for jer derude, mand. Og jeg gætter på, at jeg skal bruge det her fine sten i hvert fald. Og jeg ved, at jeg har brug for... Folkens, vi gør det altså kun for jer derude, okay? Altså, så har I bare like den her. Like den, fordi jeg siger, jeg gør det kun for jer. Og et øjeblik, jeg har en idé, hvad den skal stå på. Det er 3. Jeg gør det kun for jeres skyld. Skal vi lave en sammen, eller hvad? Ja, hvis du vil. Så jeg gætter sådan. Hvad er det? Nå, det var faktisk godt tænkt, det der. Jeg prøver lige at... tager det her. Så laver jeg formen. Der er noget, vi kan finde ud af. Der er faktisk noget. Fordi vi har et fjernsyn i sød, altså. Jeg tror så. Vi har ikke en pickaxe eller sådan noget. Det er flot tv. Det skulle være lidt længere. Sådan der. Ja. Okay, det bliver faktisk spændende. Wow, vi er gode, mand. Vent lige, prøv så. Jeg laver lige noget glas her. Jeg har tænkt lidt mere på noget sort. Nå, jo, god. Fordi så kan man lave noget bagved. Ja, så gør jeg lige sådan her. Fordi så kan man lave sådan noget i fjernsynet bagved. Hvad der er i fjernsynet. Vi har øvet os til det her, altså. Ja, denne gang. Ja, jeg tror, vi skal... Håber... Går lige sådan her over, fordi... Der kan være noget bagved, skal det være sådan... Jeg tror, det er sådan her. Der skal være noget græs, det er udenfor, ikke? Det her, ikke? Upti. Jeg tror, det skal være lidt højere, så jeg laver lige det her. Upti. Jeg er også en af de hurtige til at bygge. Han har ikke spillet Minecraft i meget. Og jeg har ikke spillet meget som ham. Det der. Så jeg er altså den hurtige til at bygge her. Og da jeg lige gør det her med det samme med YouTube. Fuck, vi er nået langt allerede, mand. Hvor langt er der tilbage? Der er stykke 3. 4 minutter der omkring. Skal den være lidt højere, indtil den gør mig tilfreds. I hvert fald så høj som den. Så den gør mig tilfreds, altså. Ja, den er så ret lige så. Ja. Tror du, det skal være lidt højere? En tand. Lige nu. Den er blot. Der. Det skal være himmel. Himlen, den skal være med. Det er Steve, så skal jeg have. Der. Steve, og så skal han lige have sort hår.
Vi har altså masser af tid endnu, så... Jeg bliver igen, du spørger mig endnu. Så må du lige være sådan der dernede. Jeg kommer med ned, og så kan jeg hjælpe. Der skal være nogle detaljer. Opti. Så hvis bare mig sådan, så vi skal i hvert fald have hvad skal vi have? Vi skal have et... Gris. Det spawner jeg lige. Og med et menneske. Det er bare en landsby. Landsbor. Så har vi et menneske. Jeg vil ikke få det til at kigge på mig. Og det... Jo. Man skal bare ikke have noget i hånden. Jeg håber det her det bliver populært altså. Hvad skal vi ende så? Jeg havde også tænkt, det skulle være en baby, hvis det var. Så. Er det fint? Ja. Skal jeg komme ud? Ja, jeg går også lige ud. Der skal være nogle knapper her. Ja, jeg kan lige gå hurtigt. Ja, det. Det er fint, det er fint, det er fint. Vi kan ikke rigtig lave mere. Knapper heroppe. Der er faktisk også bagved, men det Kan jeg ikke bygge den højere? Så herude i siden. Så er der en knap her. plejer det jo faktisk nogle gange at være. Det kan også være det her. Der. Kan du lige gøre det, du ved hvor det skal være. Hvor? Skal det ikke være derude? Nej, jeg har taget den på den anden side. Okay. Okay. Yes! Det ligner mere en computerskærm med det. Det gør ikke så meget. Jeg vil gerne tage æren for den. Ej. Den er pup. Ja. Så kan jeg What? Det er faktisk en gyser, det der. Den der. Jeg synes, det er ok. De har lavet en sofa af det hele. Den er bare super pup. Har du set det lille fjernsyn? Faktisk. Den er... Jeg håber, vi får en god plads i det her egentlig. Ja. Skærmen, så du isbjørn? Den er bare super pup. Super pup. Den er Pup. Jeg siger pup. Jeg siger bare pup. Det ligner mere en computerskærm. Ja. Den er vel... Okay. Den er bare super pup. Den er ikke engang færdig jo. Og det stikker ud fra fjernsyn nu. Den er... Okay. Det er bare et YouTube-tegn, så ja, det kan jeg godt lide, så. Ja, det kan jeg også lide. Den er bare... Jeg siger bare, det er et OK, fordi... Woohoo! Kom så, elsk den. Der er nogen, der holder god og alt muligt, så... Den er vel... Den er okay, synes jeg. Den er fed. Den er sej. Ja, den er sej. Den kan jeg godt lide. Vi kom på 9. 9. Ej, Jeg har regnet med en 5. 6. Ja.
Ja, men det var sådan, det var så fedt, men... Du er også vel bare det. Hvor er du? Jeg går ind i lobby 1, og så siger vi... Det går også i lobby 1. Så stiller vi os hen ved der, hvor vi står. Det. Jeg ligner sådan en. Nå, men det var det. Ja. Det var tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Hvis I kan lide den, så husk at like. Og hvis I ikke kan lide den, så bare dislike. Så vi Bye bye. ses i næste episode. Hej hej.